Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video. Jeg står her sammen med Rebecca. Vi filmede Rebeccas kollektion for cirka et år siden. Det kan være, at nogen af jer kan huske det. Så nu er vi tilbage igen, fordi vi skal se, hvor meget nyt der er kommet. Og jeg kan se, at der er en masse nye ændringer. Der er sko overalt, og jeg glæder mig til at kigge på hver eneste par. Følg med. Så jeg kan tydeligt se, at der er sket en masse ændringer siden sidst. Du har fået mange flere par. Sidste år, ikke? Der kan jeg huske, du havde cirka 170 par. Det er rigtigt. Hvor mange par tror du op på nu? Omkring små 300 par. 300 par? Ja. Så på et år har du købt 130 par sko? Ja. Ved du, hvor sindssygt det lyder? Issues. For en sektion, som der ikke var der sidste år i din sko-kollektion, det er her, og det er alle dine dunks, og der er alle farver. Halloween, ja. Med edderkoppespillet, edderkoppen på siden, og så hvis du kigger på begge helkapper, så står der Trick or Treat, hvad nu vi kalder det på dansk. Er det ikke slikket og ballade? Slikket og ballade, lige præcis. Så lyder Trick or Treat altså lidt bedre. Og så er der en dunk her, som jeg faktisk aldrig har set før i virkeligheden. Der er det sorte skinnende stykker, ja. Og så er der det ternede område her, lyserød swoosh, og så med en god gum sole. Det er altid godt. Der er Off-White collabet, den grønne her også. Du mangler en? Nej. Okay, nej. Undskyld. Der er selvfølgelig alle tre. Og du har ret i, at den her er undervurderet. Jeg så et billede, du har lagt på Insta, hvor du har en sko, der ligner den her. Og jeg prøvede at kigge lidt, men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor den er henne. Nej. Det eneste, jeg kan finde, det er dem her. Rebecca, hvad er det her? Hvad fuck er det her, Rebecca? Så ærligt. Hvad er det her? Hvad er dit seneste køb? Det er de her Jordan 4 Union, som står lige her. Okay, de er nice. Det er de. De er, de er virkelig nice. Og kvaliteten er bare... Så hvad har du givet for dem? 3.600. Så det er ikke så slemt, som det kunne have været, men det er still pricey. Det her par, det havde du ikke sidste år, da jeg var for at filme. Og en anden ting, du heller ikke havde, det er over 100.000 følgere på Insta. Det er rigtigt. Sidste år havde du været 50.000? Ja, cirka. Og hvor mange er du på nu? 143.000. Hvordan er det, at der er så mange mennesker, der følger med? Det er lidt mærkeligt. Jeg tror bare, jeg er helt nede på jorden. Ligesom har et normalt liv, ligesom alle andre, jeg går på job, og jeg arbejder i en børnehave. Børnene er jo ligeglade sådan med, hvem jeg er. Yeah. Altså, jeg kunne være dronningen, og de kunne være bedøvende ligeglade. Yeah. Det er ikke altid så fancy at være influencer. Mm. Altså, som folk tror, at vi lever vores børn normale liv. Folk har tit fordomme, og jeg siger altid, det må altid være fars penge. Det gør mig bare virkelig sur, fordi jeg har fandme ikke stået alene på en tank om aftenen for... At der er nogen, der skal sige, at det er min far, der har betalt det. Ja. Det er irriterende. Ja. Det har jeg ikke. Jeg har selv betalt det. Så min yndlingssko. Ja. All time yndlingssko. Det er Jordan 1. Og ja. Den har du her i massevis. Jeg ved ikke, hvor mange. Hvor mange altså Jordan 1'ere tror du, du har? Jeg tror, det er 62 par, der er. 62 par? Ja. Af samme model? Ja. Lad os have en lynrunde. De gule dernede med blomsterne. Hvad er historien om dem? Altså, jeg synes bare, det var nuttet. Ja. Yeah. Og så har jeg faktisk aldrig set et par Jordan 1's, hvor at swooshet er lavet om. Ja. Yeah. Så jeg kan godt lide, at der ligesom var de her stitchings med blomsterne på. Ja. Yeah. Lad os se på den der. Grøn, lilla. Jordan 1 Mid Incredible Hulk. Hedder den det? Ja. Jeg synes, det er nice. Jeg elsker farverne. Jeg kan allerede hive min yndlings ud. Den står lige hernede. For den har et vanvittigt stykke historie koblet på med Michael Jordan, og hvordan det startede i 1985, og så er helt vildt med farverne, og hvor simpelt den egentlig er. Så lad os se, hvor mange OG colorways du har. Og OG colorways er dem, der kom ud tilbage i 80'erne. Shadows. Så har vi Shadows deroppe. Vi har også Chicago. Har vi Chicago der? Vi har... Så har vi Royals. Yes. Og det er det.
Sidste år fortalte du mig, at grunden til, at du startede med at samle på sko, det er Nike Air Force. Og bare lige for at danne et overblik over, hvor mange Air Force du egentlig har, Rebecca, ikke? Ja. Så lad os prøve at starte her. Her, der er tre par. 7, 11, 15, 19, 23, 27, 31, 35, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 par. Du har 49 par Air Force. Jeg har lidt flere. 50, ja. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Du har 60 par Air Force. Ja. 60. Shit. Og den første, der fanger mit blik, det er faktisk den, der står heroppe. Den har det her tear and wear, hvor man selv kan customize den. Mm. Så da du fik den her sko, da den var helt ny, ja, der var den hvid. Det var den. Det er det samme. Det er bare en anden farve colorway. Ja, okay. Og så selvfølgelig Paranoid's T-Jacken. De var jo helt sorte før. Ja, helt sorte helt i starten. Helt sorte her. Så jeg har siddet med en lighter og med en pincet, og så har jeg siddet og pillet det af for at få det under. Med en lighter og en pincet? Ja, det var risky business. Man. Hvor lang tid tog det? 24 timer, tror jeg faktisk. 24 timer? Ja. Jeg må gøre det over 3 uger næsten. Men jeg elsker jo Off-White Vaults. Dem har jeg også selv. Og så har du samarbejdet herop med Klot, som er lavet sådan med inspiration fra asiatisk silke, hvor der er mønstrene i. Den er virkelig flot. Så er der den her, som faktisk har noget corduroy eller fløjl her bagpå, som mange kender fra Sean Waterspoon. Så er der flere farver her. Du kan godt lide farver. Ja. Og så hvis vi fortsætter med at bestille farverne, så er der Shadow-modellen, der har blokken her på, så ligesom er dobbelt airbranding på hælen. Og dem har du faktisk igen her. Ja. Med dobbelt swoosh, hvor det øverste det er faktisk transparent. Jeg har vist jer det en gang før. Det var en video, jeg lavede med Kenneth, hvor han havde en Stone Island jakke, der er helt lyst op, hvis man tog et billede med blitz. Det hele er reflective. Okay, prøv lige at tage den på. Okay, er du klar? Yes. Smil. What? Oplyst. Normal. Oplyst. Normal. Og det siger Rebecca også sker på det her logo. Så lad os se, om hun tæller selv. Ja, så kan man tydeligt se på billedet her, at swoosh-logoet det lyser helt op. Og jeg troede egentlig, at vi var færdige med at kigge på Air Force, men jeg skal også lige vise jer dem her, fordi også... Wow. Og det er nok de færreste, der tør træde i dem. De har sådan et krom-look, og de findes både i ja, den sølvfarve, og så findes de også i guld. Rebecca, ved siden af dig, ja, der står der 4 bitte små Nike-æsker. Ja. Og det er faktisk en gave, som Nike har sendt til dig. Det er det. Og hvad er det der i? Der er sokker. Og det her, det er lige mig. Jeg elsker farvede sokker. Og de vælger at sende det til mig. Ja. De gerne vil have at prøve deres produkt ud. Det er jo sejt. Og specielt fordi jeg elsker Nike, så bare det hater en person fra Nike, der rent faktisk har set mig. Godt ved det bare sokker. Ja. Men det føles bare som sådan, du ved, accomplishment, at man har fået det. Grunden til, at jeg blev med at presse på også med Instagram og sådan ting, det er, at jeg håber jo på i længden, at det kunne åbne nogle døre. Jeg ved jo ikke, hvad dørene skulle være, men selvfølgelig alle drøm, tror jeg, at det er sådan, alle samler sig at få lov til at designe sin egen sko. Tror jeg da på, at jeg kommer til en dag? Altså, hvis jeg ikke tror på det, hvem skal så? Der er et par sko, jeg virkelig gerne vil vise jer. I ved jo, jeg elsker Air Force Ones, så jeg har fået nogle custom Air Force Ones. Customs? Ja, og de er så søde. Altså, som jeg har sagt, jeg elsker at få klassisk hvid Air Force One, men de er så søde med detaljerne på. De er søde, de har blomster rundt omkring på skoene, og jeg er bare helt vild med dem. Jeg synes, de er så søde. De giver lige sådan lidt mere et feminin touch på en eller anden måde. Det synes jeg er meget fedt. Ikke fordi jeg egentlig er særlig feminin, men altså... Jeg synes bare, de er nutter. Nu har vi set hele din kollektion, som består primært af Nike. Ja. Har du andet end Nike? Det har jeg faktisk. Alt er superstar. Superbird, Sean Waterspoon. Jeg synes, de er så fine. Og den her sko er produceret i vegansk læder. Det vil sige, at den belaster ikke miljøet, ligesom nogle af de andre sko. Og det her er den sidste sko, vi kommer til at vise jer i dag fra Rebeccas kollektion. Rebecca, tak fordi vi måtte komme. Tak fordi du ville komme. Jeg håber, I har nydt hele den her kollektion. Husk at smide et like, subscribe. I kan finde Rebecca på Instagram lige her. Vi ses næste gang.